Undskyld, er de ekspeditionsledere her i etablissementet? Ja, det er tjeneste. De skal vel have et par sko. Hvordan kunne de gætte det? Nå, det er sjældent, folk kommer ind for at købe en rødål. Hvad slags sko? Hvis jeg må være så venlig at få et par med brutale gummisåler. Hvad har brutale gummisåler? Ja, rågummi altså. Skal de være sorte eller brune? Det er lige meget, bare de ikke er brune. Hvad synes I om det her par? Sikke nogle nydelige dubber. Ja, vi prøver lige, om den passer. Vi tager den ene sko af. Au! Er der noget i vejen med foden? Ja, jeg er lige trådt bag dansen. Man skal være på tæerne. Nu skal det ikke være for højhælet. Det var da en mærkelig farve, den sok har. Synes de? Det er fordi, jeg er ved at gøre mine hoser grønne. Kom så prøver vi højre fod. Endelig en sko, der passer. Sko? Det er æsken, de har taget på. Jamen, jeg kan godt lide den. Vil de være så venlige at pakke den ind i skoen og sende den hjem? Lad os nu prøve den rigtige sko. Passer de? Passer? Nej, jeg melder 5 kløer. Skoen! Den anden passer bedre. Jamen, den har de jo ikke prøvet endnu. Nå, nej. Nej, men det er jo min egen. Ja, her er en, der er 15 halve numre større. Sådan, er den bedre? Jeg tror ikke, at min fod kan lide at være hjemme i så stor en sko. Den er så mørkeret. Jamen, så denne her. Passer den? Ja, den passer. Skulle vi prøve den anden også? Ja, det er ikke nødvendigt. De har samme nummer begge to. Jo vist, men hvem siger, at mine fødder har samme nummer? Nej, det går nok. Ellers kan de byttes. Tak, jeg ønsker aldeles ikke at bytte fødder. Jeg har haft dem, fra de var ganske små. Ikke sandt, træd lige ned på dem, ikke? Det er et par rigtige hvilesko. Ja, det må jeg sige, det er hvilesko. Mine ben sover allerede. Måske skulle man have et par, der knirker, så de kan holde sig vågne. Prisen er altså 145 kroner. Aha, det er, hvad jeg kalder en Nobelpris. Altså, Nobelpris. Nobelpris, ja. Kan de ikke købes en af gangen? Jeg elsker at hænke. Vi skiller aldrig sko, som er opdraget sammen. Er det med snørebånd? Jamen, de må selv snøre dem. Tak. Er det gode, solide, varme snørebånd, der kan holde kulden på afstanden? Absolut, de er gennemstrikkede. Skal jeg pakke dem ind? Nej tak, jeg hader at blive pakket ind. Jeg mener skoene. Vil de have den på med det samme? Nej, det vil jeg ikke. Jeg skal nemlig ikke have den. Skoene er en gave til min lillebror. Han bliver 7 år i morgen.